Og velkommen, god onsdag. Så er det blevet onsdag den 27. Klokken er 20:11. Varmen kommer nu igen her. Min computer driller mig, crasher, så det er bare det så vanligt. Men jeg var jo gået i gang med at... Jeg har røget op på over 130 kilo igen. Så jeg blev altså nødt til at tabe mig. Jeg skal ned under 110 eller sådan noget. Men jeg optager med det kamera nu, fordi jeg tænkte lige optage mere fra det hæft her. Fordi det andet kamera der, det er rigtig dårligt til at optage tekst. Det her, jeg har lavet det de første par videoer, men lad os lige måle mit vægt. Men jeg er altså ikke på diæt nu. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har gået en tur og sådan noget. Og jeg har spist kæmpe portion kartoffelmos og alt muligt. Jeg har sikkert ikke tabet mig, men det er heller ikke det. Men det er mere det, for jeg får øje på min vægt. For at holde øje med min vægt. Den er sikkert stadig meget den. Yes, du står jo også med tøj på og alt muligt. Jeg kan se, 133 kilo, det er jo helt galt. Så var det virkelig for, at jeg har spist kæmpe portion kartoffelmos og alt muligt i går. På et kilo, jeg har også lige drukket en liter saftevand og alt muligt. Så... Men lad os skrive det op så. Så bliver jeg lige nødt til, fordi jeg skal bruge begge mine hænder til at skrive. Så onsdag er det så den 28. dag eller sådan noget. Det er det. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal skrive. Nå, nu har vi dyr her. Jeg skal lige ordne det dyr her. En lille edderkop. Yes, jeg skal lige ud toilettet med den her. Men min vægt er jo stukket sådan hele dag. Den er røget op på 130 kilo. Det skal den selvfølgelig ikke være. Yes, mine øjne har sådan været trammet, så lige tage de briller ind nu, fordi jeg skal skrive. Det er altså 2 år siden, jeg har skrevet min vægt ned sidst. Man skal kun gøre det en gang om ugen og sådan. Nu 33,0 kilo. Og så kan vi skrive plus. Det er faktisk 1,1 kilo. Så det fik jeg ikke meget ud af. Men jeg tror, det er så noget af det højeste vægt, jeg nogensinde har målt. Nej, det er sidst jeg vejede mig, det var i 15. august 2019, der vejede jeg 122 kilo. Det var om efteråret der. Det var den sommer, jeg havde de ekstra penge, hvor jeg begyndte at købe alt det her. Og telte og kamera, det kamera jeg har høj i hånden her. Det var den foråret her, jeg lånte 100.000, 250.000. Og så købte jeg alle de der ting. Jeg har så kun vejet mig få gange her. Det var så tirsdag den 9.4. Det er så omkring det, jeg lånte de penge, der var 124. Men jeg har så nærmest taget 8 kilo på, så det er jo rigtig dårligt. Men det var bare lige for, men varme også kommer nu, og jeg har det varmt, og der lover der sådan noget. Det gør mig sådan lidt irritabel, så jeg har ikke sådan super meget lyst til at lave videoer. Jeg har lavet videoer mange uger og sådan. Jeg får ikke rigtig noget ud af det, jo. Men jeg har jo den her gamle bog her. Min slankebog. Min slankebog væk. Det her kamera kan der i hvert fald. Der startede jeg jo allerede, det var, når jeg var nok boet, måske jeg har boet Vedbæk der, det tror jeg har. Jamen, det er jo 20 år siden, i 2021. Men da engang jeg boede i Vedbæk, da jeg var oppe på 97 kilo,
så kunne jeg simpelthen mærke det tid til at tabe sig nu, men nu er jeg nærmest jeg over 30 kilo tungere det der. Jeg vejer over 30 kilo mere, men det var bare lige for at optage med det kamera her, så man mindst man kan læse det. Jeg har optaget med den her, men man kan ikke læse det i let i kamera til tekst. Men da jeg boede i Vedbæk der for 18 år siden, 18-19 år siden, jamen, så havde jeg jo taget rigtig meget på vægt, og så skulle jeg se cykeltræne. Og man skal altså kun veje sig en gang om ugen. Det har jeg jo nærmest vejet mig hver dag. 4., 5., 6., 7. og nærmest vejet mig hver dag. 8., 9., 10. Det skal man altså ikke. Man skal bare veje sig en gang om ugen. Og selvom man cykeltræner og træner, jamen så kan man måske kun tabe sig 100 gram eller 200 gram. Det er derfor, det er så svært at tabe sig, fordi det er bare en pose chips og en cola, en plade chokolade, en lille pose slik, som ødelægger en hel uges træning. Så i hvert fald chips er der jo sådan 300 grams pose chips, er der nærmest 100 gram ren fedt i. Så det er bare, hvis man spiser sådan en pose chips om ugen. Selvom man faktisk træner lidt og sådan noget der, så får man jo 100 gram fedt ind bare på en pose. Så det gør faktisk det nærmest umuligt at tabe sig. Hvis man ikke ligefrem træner 4 timer om dagen eller sådan. Yes, men det var det her Vedbæk her. 97 kilo, og så begyndte jeg at cykeltræne. Jeg har jo nærmest varet mig ved eneste dag. Det er jo helt hul i hovedet, jo. Men det gør jeg så heller ikke senere. Det er så 2002. Men jeg begynder så at cykeltræne. Det er klart, så begynder jeg jo at tabe mig allerede ned under 91. Men jeg skal altså kun veje sig en gang om ugen. Man skal altså ikke begynde at veje sig hver anden dag eller sådan noget. Man skal bare prøve på en eller anden måde at leve på. Fordi når man først tager på vægt, så er det fordi man i mange år man har levet forkert. Man spiser for meget mad og for lidt motion. Man lever på en forkert måde, der gør at ens vægt kommer på. Derfor bliver man nødt til at ændre sit livsstil på en måde, så at man kan holde sin vægt ned. Det gør, at man spiser nogle mindre portioner mad, og man dyrker noget motion og sådan noget. Der er også mange, der har en normal vægt, som ikke dyrker overhovedet ikke dyrker noget som helst motion. Det kan de også gøre, men det er fordi, de spiser ikke specielt meget mad. Så det er klart, hvis de slet ikke dyrker noget motion, og de begynder at spise helt vildt, så vil de også tage på. Men der er nogle mennesker, de kan altså bare... De overhovedet ikke dyrker motion, og så spiser de mega meget mad, og de tager ikke på. De er bare sådan nogle små, tynde mennesker. Det er nogle mennesker, der er bare sådan. Det er bare sådan nogle små, de er bare sådan tynde mennesker på 50-80 kilo. Og det er næsten uanset, hvor meget de spiser, de tager ikke på. Men selvfølgelig, de vil jo tage på, hvis de bare begynder at spise en pose chips hver dag, og slik og kage og går helt amok. Og de gør det flere år, jamen, så vil de også tage på. Jeg cykeltræner, så der så ryger jeg under 90 kilo ned til 88, 86, 85, 84 kilo. Jeg tror så, jeg må have en mål dengang at komme ned under 80. Så er vi i 2003, 85 kilo. Og så har jeg jo taget på igen her, så det stopper her 81,3. Ryger jeg ned på her. Yes. Men så har der været en nytår her. Her har jeg sikkert været fuld og drukket, så jeg har nærmest taget 4 kilo på her. Det er dagen før nytår, ja. 31. december her. Og så 5 dage efter det, så meget har man altså på, for jeg har bare sikkert spist og drukket og pizza og sådan noget. Så kan du se allerede 9. januar her, der har jeg taget yderligere 2 kilo på. Så jeg ryger på 9 dage, ryger jeg fra 81,2 kilo op til 87. Så meget kan det altså, så meget gå hurtigt går det altså. Jeg har sikkert bare været fuld og drukket og spist pizza og sådan noget. Og så går der endnu mere op her. Altså bare på 12 dage, så har jeg taget nærmest 6,5 kilo på. 87,5. Og så træner det her, så nogensinde jeg kommer ned på de 81 igen her. Så tager det flere måneder at tabe 7 kilo, så det er virkelig, det kan gå stærkt. Det er bare en weekend.
weekend, lige 3-4, man bare spiser igennem og drikker og ligger og glor fjernsyn. Og man så nærmest taget 5 kilo på, det kan man. Jeg når så ikke nede på de der 81, der er vi helt tilbage i marts, og der er gået flere måneder jo. Jo, der gør jeg så hen med det jo, jeg cykeltræner jo her også den vinter. Jeg ved ikke hvad jeg laver den vinter, det var mange år siden jo. Der er helt, flere måneder efter tager mig at komme ned. Så er jeg på 80, jeg når simpelthen nede på under 80 kilo her til foråret 2003. Men jeg skal jo ikke lave sådan en urealistisk mål, jeg skal ikke have en mål, jeg skal ned under 75 kilo. Som jeg har været under 80 kilo, var jeg altså 18 år siden. Så der er jeg bare kommet under 90, er det jo fint. Jeg ryger så endnu længere nede, jeg er nede på 78 kilo. 78,2. Og så sætter jeg endnu mål, så bare mål under 76, så begynder jeg at sætte sådan nogle urealistiske mål. Jeg skulle så bare holde det op, jeg er under 80, så skulle jeg bare holde det, prøve at holde det. Jeg skal ikke under 75, jeg er jo sådan anlagt. Og så stiger min vægt her, så får den lige en bemærkning her. Nej, så jeg har jo cykeltræner, bliver jo ked af det, når man er virkelig knokler og cykeltræner, og så tager man så bare taget, så vejer man så gange om ugen og sådan. Men jeg har jo vejet mig her, og hver dag her, jo den 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, en af nærmest hver dag, jeg har vejet mig her. Så jeg er blevet helt besat af min vægt her, det skal man ikke. Man skal bare veje sig en gang om ugen og forsøge at leve på en måde, så man ikke tager på i vægt hele tiden. Men nu er jeg blevet nødt til at gøre noget, fordi min vægt er jo røget op på 110. Den højeste vægt, jeg nogensinde har målt, tror jeg. Men nu står jeg også der kamera i hånden her. Det her kamera vejer jo nærmest halv kilo her. Både kamera i hånden og tøj på og sådan noget. Så meget vejer det tøj jo ikke. Men jeg står med to kamera i hånden. Men min vægt er så bare med et tungt kamera her. Men der skulle jeg være bare glad. Jeg har ikke rigtig noget vægtproblem her, men jeg har så følt mig tyk. Men i forhold til nu, altså, jeg har ikke haft noget vægtproblem, når jeg er mellem 80 og 90. Når min vægt er ligget mellem 80, så har jeg selvfølgelig måske været lidt kraftig, men jeg er ikke sådan som nu, kæmpe mave. Men det har jeg jo så følt dengang på en måde. Jeg skulle bare have en vægt omkring 80 kilo. Så men jeg kæmper, jeg har virkelig cyklet og alt muligt knoklet rundt dengang, og man kan se, svinger der flere kilo jo. Se, der tager jeg jo nærmest jeg har taget 3 kilo på de der fra den første time på de der 12 dage der. Så jeg tager 3 kilo på. Jeg må lige huske, at man måske har brugt flere måneder på at tabe så 3 kilo, så bare lige tage 3 kilo på en uge. Man har knoklet rundt på cykel, man har cyklet flere tusind kilometer, iskold vinter og sådan noget, og spist grøntsagssuppe og sådan noget der, og så drikker man så bare lige fuld to gange, og så spiser man pizza, chips og sådan noget, og så tager man nærmest 5 kilo på. Så det er jo flere måneders hård træning, men simpelthen det er derfor, det er mega frustrerende at tabe sig. Det er også derfor, der står sådan noget som det her. Fordi det er mega skuffende her, så kan du se, der ryger jeg jo lige 4,4 kilo op. Første i 12. her. 2003, så vejer jeg mig. Jeg får også lige bemærkning her. Det er sådan, hvad jeg føler. Det er virkelig frustrerende. Det kan du se her, bare fra 27.11. 27.11. til 20 dage efter det, så ryger jeg jo nærmest, ja, så røg 6 kilo op eller sådan noget. 5-6 kilo op, så det er mega frustrerende. Men har man sådan nogle vilde druk, og man bare spiser pizza, burger og sådan noget, jeg ved ikke, hvad jeg har lavet der. Det har jeg jo nok, det der på drukket røget. Så er vi to, så har vi lige pludselig sat op sådan nogle mærkelige mål på 75 kilo. Se, det var så 31. i første, så er jeg på 86 kilo.
Så få måneder efter det, så har jeg jo nærmest taget 5 kilo på, for så har jeg nok stoppet i den periode. Det er jo vinter her, så har jeg jo nok stoppet med cykeltræning. Jeg har nok siddet og spillet computer og smøger. Og også været fuld en gang imellem og sådan noget. Så på de der 3 måneder her, så har jeg taget 5 kilo på. Og nærmest over 90 igen her. Så det er virkelig, og så skal jeg tabe mig, men det er det her, jeg bor i Vedbæk. Jo, det er det, jeg spiller. Jeg følger også computer, jeg sidder og spiller. Det er ikke noget at spille Microsoft Flight Simulator og sådan noget, var jeg meget optaget dengang. Så nu er jeg nærmest, tror jeg, har jeg taget 6 kilo op her. Nej, fra den 31. i 3. Ej, jeg skal jo huske, det jo må jo være helt tilbage fra Vedbæk, det her. Det er fordi, jeg blander tiden sammen. Jeg har boet 9 år her. Nej, det må være starten i Lundtoft. Det her er fra Lundtoft 2004 i starten her. Jeg boede der i Lundtoft på det tidspunkt. Jeg boede 9 år i Lundtoft. Jo. Jeg flyttede her til i år 2013 eller sådan noget. Så, men jeg kan ikke huske det, fordi det er jo mange år siden. Jo. Du skulle du se, nu er jeg jo bare på en vægt, er jeg bare røget op her. Altså 31. marts 2004. Og så lige 14 dage efter, jamen, så ryger min vægt 6 kilo op, 6,3 kilo. Så 95 tager mere på, nu nærmer det sig næsten 100, så jeg kæmper ved, så tager 4 kilo på der. Så er vi 2004 her. Det er sommer 2004 på 95. Så er vi på efteråret 2004. Og på over 100 kilo, så får jeg også en sur smiley her. Så var jeg, det er, kan jeg godt se, det har været sådan en periode, jeg har været fuld og drukket. Jeg må også godt se på papirerne, det er bare sådan noget, jeg vejer mig ikke mere. Så er vi i efteråret 2004. Jeg har taget endnu mere på, en sur smiley for den også. Jeg har taget endnu mere på, jeg tager på hele tiden. Over 100 her. Så vejer jeg mig ikke der, åbenbart fra 27. i 10. til 4. Så var jeg godt og lige et halvt år. Så vejer jeg mig ikke mere. Så er jeg 113 kilo. Jeg tror så, jeg er stoppet med at cykeltræne her. Ej, det første her, det er det der. Det er fra Vedbæk. Lige kort inden jeg flyttede til Lundtoft og cykeltræne også. Det er fra Vedbæk 2002. Så flytter jeg til Lundtoft der, hvor jeg så stopper med at cykeltræne. Det gør jeg, stopper med, fordi jeg begynder at drikke og sådan noget. Jeg får en nabo, der drikker rigtig meget, og det er faktisk som faktisk nærmest alkoholiker. Han begynder jeg at drikke med og sådan noget. Begynder jeg at drikke rigtig meget hård spiritus og sådan noget også. Jeg drikker normalt ikke spiritus, jeg drikker normalt bare tuberøl. Men ham der, min nabo dengang var nærmest, at det vidste jeg så ikke, da jeg flyttede ind, han var nærmest alkoholiker. Han drikker jo helt flaske rom og drikker på den måde med spiritus og sodavand. Så der blev gået til den der. Så ja, når man drog sådan en helt flaske spiritus, så er man jo helt færdig i 5 dage. Da er man jo helt væk, for ligger man først 2 dage efter, ligger man bare sengen nærmest og helt færdig. Og fuldsyge og bare æder pizza og bæller og mælk og forsøger at komme til hægterne igen. Så tager man jo på et vægt, jo. Yes, så kan du se, så det er 131, det er så 2016 og 2006. Jeg begynder så at cykeltræne det. Jeg laver så mål under 100 kilo nu. Jeg har bare sat mål under 100. 131 her, 132,7. Så den der 133, jeg var om det, så det der er min allerhøjeste. Men så starter jeg, det er 2006, det er så nok her, jeg starter med at cykeltræne. Men jeg så tabte mig på det kære, så starter jeg 2007, det er så nok det, jeg begynder at cykeltræne. Altså fra september 2006 er 132, næsten 133. Ja, så er det så nærmest et år efter.
Så på de der 11 måneder der, så har jeg jo så tabt på 14 kilo. Ned til 118, men det er også mega meget.